Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi lave... Okay, det lød lort. Hvad så sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en fodbold. Håndbold. Nej, okay. Det er håndbold på satan. Hej alle sammen. Vi fik det her med. Hvad sker der for jer? Nu går vi ordentligt. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en håndbold challenge. Og vi har Niklas med. Og Victor. Wow. Du lugter af løbesteg. Sådan, mand. Sådan, mand. Og vi har tre forskellige chances. Den første chance, vi laver, det er sådan, hvor du skal studse den. Og så rammer overlægger. Hvis ikke du kan studse, så sand bare lige vis det. Ja, sådan. Rammer jorden. Det var godt. Og så skal vi bare lave en call-out, den kender I nok alle sammen. Og en dizzy, hvor du skal dreje rundt, det kender I nok også alle sammen. Men lad os bare komme ind til det. Hej, hej. Og vores... medværende dommer, når han ikke skal skyde, er Alexander. To kaster. Ja, og vi starter med stus, hvor og jeg er målmand. Vi starter med stus, hvor man står på feltet af, og så skal man stus op i overlæggeren. Og så... Niklas. That was so close. Hvorfor taler vi engelsk i dansk video? I like it. Han er bare lidt nille forvirret. Så Sander ham. Han er ikke lille. Der er straf til taberen. Vi har ikke fundet ud af, hvad det er, men der er straf til taberen. Og men alligevel, det er for os til at gå til den næste challenge, som er... Call out. Call out. Call out. Men alligevel gå til den anden. Venstre ned. Og det er så! Ja. Og så venstre ned. Gud! Venstre ned. Jamen selv, hvis alle lige den der. Jeg er midt i nede. Det er det mål, tæller ikke. Højre nede. Jeg er iskold, så jeg skyder i midten. Ja! Hvad er det for en god ring? Nej, hvor er jeg ringe? Venstre! Vamos a la playa, amigo.
klatre og hoppe. Højere op. I midten. Jeg skyder i midten. Højre ned. Den er selv. Højre op. Venstre ned. Midt. Højre op. Venstre op. 3, 4. Ja. Og så er vi nået til sidste challenge, som er Dizzy Pelsen. Og Victor vandt, og Niklas har vundet. Og målmanden, han skal også dreje, han skal dreje 5 gange. Sølvdreng Alex, vi gerne vil, ja, vi vil gerne have en straf. Det elsker vi. Ja, det er også jeg tager det. Hallo. Prøv, vi er makre. Okay. Vi er makre. Mig og Alex. Og vi tager straffen sammen. Hvad er straffen? Straffen.
så de taber jer. Altså, de fucking står og taber, de taber altid. Men straffen er, de skal over til muren og slikke den. Altså, så kom over til muren. Kom med herover. Okay, og mig og Alex har en konkurrence om, hvem der skal slikke den først. Som vi tør, det er jo ikke sådan rigtigt, men... Ja, det er sådan lidt. De skal bare have deres klamme tunger ind over den mur. Og det var for den her video. Husk at like og subscribe, hvis du har det. Smid et like, hvis I gerne vil have mere af sin challenge. Altså, vi kan også godt lave en fodbold challenge, eller en basketball challenge, eller en mere håndbold challenge, eller en baseball challenge. Alt muligt i, så vi bare skriv ned i kommentaren, så skal vi nok prøve at lave det. Ja. Vi er...